Hej venner og familie fra Danmark. Her kommer lige en hilsen fra New Zealand af. Ja, og alle arbejdskollegaer også samtidig. Vi har det rigtig godt hernede. Vi nyder det og er ved at brænde op i varmen. I dag er det nok været op til 28 grader, men det er rigtig varmt, fordi ozonlaget er ikke særlig tykt hernede, så det er rigtig, rigtig varmt. Og vi har været ude og sejle med sådan ikke en speedboat, men en jetboat. Og vi kører næsten 80 km i timen og hen og bag et sted, hvor vandet var omkring. Hvor har det været den? Har det nok været omkring 35 grader, tror jeg. 35 grader varmt, ja. Det var rigtigt. Og det var så smalt, vi måtte trække mave ind, så det var rigtig godt. Det var penge ved. Og I skal lige huske, at i New Zealand, der kører de også i venstre side. Men efter et par dage, så lærer man at køre i den side i hvert fald. Man skal lige vende sig til det. Indtil nu er det kun Erling, der har kørt. Vi har været så heldige. Men det er nok min tur inden længe. Kan I have det godt hjemme i Danmark? Vi ses om et par uger. Hej med jer. Farvel så længe. Og have det godt derhjemme i vinter.